Her vil jeg vise en af de andre årsager til, at vi i sin tid valgte at skifte væk fra PMWiki, hvilket er manglen på What You See is What You Get, eller VisiVig Editor, eller som den hedder i Conference Rich Text Editor. En helt almindelig artikel som denne her, ser nemlig, når man så går ind og åbner den ud, som det her. Og det kræver, at man som bruger først sætter sig ind i, hvordan Wiki Markup-sproget fungerer. Så man ved, at det her det er en oversigt, og at udråbstegnet markerer, om det er en stor eller en lille overskrift, eller om der ikke er nogen overskrift overhovedet. Og vi mener simpelthen, at den barriere, det skaber, at man skal sætte sig ind i et nyt programmeringssprog, eller et nyt skriftsprog, og man vil simpelthen skaffe for stor en barriere for nye medarbejdere, da alene det at tage et nyt værktøj til sig, uden at skulle lære nye sprog eller programmeringsmetoder, kan være en stor bedrift. Derudover så opdagede vi også hurtigt selvom vi fik lært sproget, at det var ret besværligt at gå ind og rette i andres, fordi man hurtigt kunne blive væk i en artikel, fordi man ikke kan lade være med at abstrahere fra programmeringsdelen af det. Så derfor så valgte vi til sidst at skifte over.